op i julemorgen. Der er noget afrustende galt. Pakkenisten var blevet slået ned, og detektiven tog hen med det samme. Der kom standlisten og sagde, at der var nogen, der slog dem restdyrene løs. Og hun tog derhen. Der fandt hun et spor, som var en gulerod. Da hun sad på sit kontor og fandt ud af det, kom IT-listen ind med sin computer. Der var helt splittet af. De tog ned til reparationsnisten og fik den repareret, og der fandt de et spor mere. De tog hen til chokoladenisten, da al chokoladen var stjålen, og der fandt de ud af det sidste spor, at det var harlort. Det må være påskeharen. Og med det samme fyskede hun sig hen til påskeharen. Påskeharen var i gang med at banke postnisten. Da hun så det, råbte hun påskeharen an, men påskeharen løb så hurtigt som han kunne. Der støttede de på en havenisse. Havenissen ville ikke sige noget som helst, og bagefter det kom påskeharen og smærede havenissen. Og påskeharen sagde så, julemanden, jeg kommer efter. Jeg hader julen. Julemanden, jeg kommer efter. Vi starter det her afsnit med, at skoledetektiven har kaldt til store møde sammen med julemanden. Ved du allerede, hvem det er? Ja, det er påskeharen. Påskeharen, er han nu ude på spil igen? Rolig, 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 julemand, rolig. Så er det godt, jeg har taget min politinisse med. Jeg har taget fældenissen med. Han er nemlig god til at lave fælder. Ja. Nu har jeg jo jeg har taget en rottefælde med for at fange den afskyelige rotte. Ja. Du ved godt, det er en hare, ikke? Det er en stor rotte. Ja, så jeg har taget den her med, så jeg kan fange den lige afprøve, hvordan du så jeg har taget sådan en her med. Så tager jeg den her med. Det minder lidt om en rottefinger. Okay, okay. Klar. Træd tilbage. Det er ej. Hvad? Ja, det er for voldsomt. Nej, for voldsomt. Nej. Overhovedet ikke for voldsomt. Jamen, så må vi jo finde på noget andet, ikke også? Måske noget med noget reb her, og chokolade. Den tiltræder chokolade, ikke? Ja. vi må have lidt chokolade, så. Ja, chokolade. Vi skal have chokolade. Jeg har da ikke mere chokolade. I de hemmelige gemmer har jeg fundet noget chokolade. Nå, chokolade. Okay, og så tænker jeg, vi laver en lykke. Vi laver en kæmpe lykke til den store rotte her, og så må vi gemme os. Og lægge chokoladen derinde i lykken, så når den kommer, og så bliver den fanget, og den er helt i panik, og det bliver så godt. Ja, det kommer så meget til at gå det her. Er du sikker på, at den fælde virker? Ja, jeg har held med mange af mine fælder, så den her, den skal nok gå. Ja, selvfølgelig. Nå, så, det er en god idé. Ja, det gør vi. Okay, det gør vi med det samme. Kom. Ja, kom. Så gemmer vi os,
sammen kommer ind ad døren. Og så bliver den bare sådan helt forskrækket. Og så bliver den fanget. Og så har vi den. Og på den måde, så slipper den ikke fri igen. Det skal jeg nok løbe for det her rent. Det er stærkt. Åh, det bliver godt det her. Vi har den største og bedste fælde i hele verden. Åh, lidt længere, lidt længere. Det bliver så godt. Sådan der. Ja, okay. Sådan der. Hold den her. Gå lidt tilbage, gå lidt tilbage. Træk lige lidt. Ja, godt, godt. Så. Det bliver så godt, mand. Senere. Juletræer! Jeg troede, jeg havde forstoppet for det jul. Chokolade! Chokoladerne. De har jeg gemt i kælderen. Okay.
Det gør du, der er henter. Ja, jeg finder. Okay, fint. Du er den slemmer. Hvorfor hader du julen? Fordi det er, at vi tager al chokoladen, så der ikke er noget til påske. Okay, okay. Så går vi på kompromis. Så vi tager lidt mindre chokolade til julen, så der også er noget til påske. Okay? Er du tilfreds med det? Ja. Okay, okay, straffen. Men du skal jo have en straf. Ja, okay. Du skal grave alle de huller til, som indskolingsbørnene har gravet ud i sandkassen. Okay. Okay? Ja. Okay. Det skal vi have dig til at gøre nu. Okay. Politi, få ham derud. Jeg har vendt ham op. Bare rolig, jeg har vendt ham op. Ja. Øj, det kan jeg ikke. Afslå. Jeg kan jo ikke. Så. Det er særlig grønt. Det er mere med hederne. Ja, det skal jeg ikke. Åh, jeg er genial! Kom, værsgo, kom. Hold den her. Jeg stiller sådan her. Ja. Der står du godt. Endnu en sag og klar. Glædelig jul og godt nytår. Jeg binder ham op. Jeg binder ham op. Det er de her huller, du skal grave. Men hvad skal jeg grave med? Den her. Den her. Måske så bliver jeg jo aldrig færdig. Nej, det er det, der er meningen. Godt det her. Og så snart der kommer et nyt hul, så skal du også grave den til. Jeg har så god til det her. Ej, hvad er det? Ej, jo, godt det her. Jeg lægger lige en fælde mere. Men jeg ved aldrig, hvornår man skal bruge det. Hurtigere. Fælde. Ej, godt det her. Vi holder vagt med dig. Så du ikke slipper ud. Endnu en fald er mislykkes! Ja, det er sådan julekalenderen slutter. Julen er reddet, og påskeharen får lov til at grave alle huller til. Og det er nu, vi slutter. Kan I have en god jul og godt nytår? Hov! Jeg tager lige brillerne af, som vi ikke kan se næsten længere. Så er alt normalt. Så bare grav nogle huller, så påskeharen har noget at lave. Giv have det godt, og pas på jer selv. Og næste år glæder vi os til at se den nye 6. klasse, hvorfor en juleklinder de laver. Julen er reddet. Glædelig jul og godt nytår. Husk ikke at springe fingrene af. Glædelig jul og godt nytår. Tæller timer nu igen. Klipper og limer nu. Gaver i stimer nu. Med og besvimer nu.